Jeg bliver simpelthen nødt til lige at vise jer, hvad jeg fandt i genbrugsbutikken forleden dag. Jeg tror, det er noget langt de fleste af jer ved, hvad er, og måske er der ikke så mange af jer, der har dem stadig. Men prøv lige at kigge med her. Sådan en pose her. Hvad siger I så? Hønseringe. Der er jo de klassiske her. De store. Vi kaldte dem 50'ere. Jeg ved også, at der er nogen, der kaldte... Okay, det her det er vist ikke hønseringe. Jeg ved ikke enig om det her, det er sådan nogle fra til en barnevogn eller sådan noget. Det er da ikke hønseringe. Men det er dem her. Prøv lige så fede de er. Og der er en gennemsigtig. De var vist sjældne. Og så er der sådan nogle mærkelige, jeg ved ikke om I kan se, sådan nogle lidt flade, sådan der runder lidt, og så er der de der, og sådan noget blødt plastik. Og så er der de ægte her, hvis man kan sige det sådan, dem der er i sådan noget helt hårdt, ubøjeligt plastik. Nå, men lad os lige se, hvad der ellers er. Jeg synes bare, at de der store, de er sindssygt fede. Eller det var de i hvert fald dengang. Hvad har vi her? Nu har vi nogle sådan lidt specielle. Det er sådan nogle dødningehoveder. Meget tynd plastik. Og så de her cykler, dem kan jeg godt huske. Kan I huske de her cykler? Og det her, det må jo være klassiske hønseringe simpelthen. Det må være de, som de så ud allerførst. Det ligner sådan nogle hønseringe. Ægte hønseringe til høns. Ja. Og så er de her mellemstore, som ikke var de helt små, men heller ikke de helt store. Okay, de er filtreret godt sammen. Der er også nogle her. Ja, så der var lige en af de helt små. Der var faktisk ikke rigtig nogen af de helt små imellem. Men det er det ikke meget sjovt gensyn? Hvis jeg har en holdning, eller en historie eller noget, et eller andet. Se her er nogle små almindelige. Der var lige et par enkle stykker. Meget få. Jeg viser 2 sekunder. Jeg har lige faktisk en mere ting, jeg også fik med. Eller købte med. Prøv lige at se her. Er det her ikke crazy? Den er simpelthen hæftet sammen. Prøv lige at se her. Det er så gamle. Er de helt små hønseringe, røde S'er må det være, som ikke er skilt ad. De burde jo være en formue værd, men som posefuld den kostede 12 kroner. Og den anden pose med alle hønseringene, den kostede 20 kroner. Så det var et sjovt gensyn.